Hvad, dreng? Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej ud til vores anlæg Camp Rio, hvor vi er i gang med at lave forberedelserne til næste års festival. Hvad var det fedeste, der skete sidste år på os? Det må helt klart være, da Adi og Lemine kom og spillede koncert nede i vores camp. Der var propfyldt med mennesker. Men det er faktisk lige herinde, så følg med. Hvad så, boys? Går det fremad? Ja, det er lige i gang med at gøre rent, så vi bliver ikke så fine igen i år. Det bliver sgu godt. Det bliver fucking fedt i år. Glæd jer. Your man on the road, he doing promo. You said keep our business on the low, low. I'm just trying to